Godt, jamen velkommen til, Freja Millet, til den her lille snak om astrologiens bud på, hvordan vi kan få indsigter omkring vores dharma. Den her lille samtale er kommet i stand, fordi jeg rigtig gerne vil dele forskellige muligheder til at få clues om, hvorfor vi er her, hvad der er vores livsopgave, vores rette vej til kursisterne på mit forløb Glow and Flow. Og Glow and Flow, det er sådan et 9-måneders forløb, hvor vi går igennem de 9 usynlige love bag succes. Og den første lov, som vi dykker ned i, det er loven om dharma. Og det er netop for at være sikre på, at de mål, vi sætter os i livet, at de drømme, som vi har, og alt det, vi ønsker at gå efter, også er noget, der ligesom er i tråd med vores sjæl, med vores højere selv. Og der kan vi få rigtig meget hjælp, selvfølgelig fra en veludviklet intuition og en mentor, der har gået vejen, og vi ved jo godt det her med de små krummer på vejen i forhold til at finde ud af, hvad der vækker vores gnist. Men derudover, så ved du, jeg har fået rigtig meget glæde selv af numerologien for eksempel. Der er human design, der er alle mulige koder og nøgler i alle mulige forskellige systemer, og så er der astrologien. Og det, som jeg synes var rigtig spændende med dig, det er, altså jeg har igennem de sidste 5, 10, 15, jeg vil næsten sige måske 20 år, fået forskellige læsninger af mit fødselshoroskop, uden sådan at have følt mig rigtig set og hørt. Uden sådan rigtig at have følt, at jeg klikkede ordentligt på plads ind i mig i forhold til sådan virkelig at få svar. Og så stødte jeg på dig og din fortolkning af shamanic astrology. Og det har simpelthen været så stor en øjenåbner for mig, og jeg har været så rørt igen og igen og igen, når jeg har stødt på dine tolkninger, jeg har stødt på i det hele taget din energi. Og så særligt den lille serie, du har lavet om astrologi til husbehov, som du har lavet til dit community på Patreon, og hvor du præsenterer din helt unikke måde at læse et fødselshoroskop på. Og jeg vil bare sige, at jeg sad med mit horoskop og fulgte dig i det her forløb, så var der så mange brikker, der havde fået på plads i mig, og jeg sad bare og tænkte, hvorfor vidste jeg ikke det her for 20 år siden, eller da jeg var barn, eller ung, eller da jeg skulle vælge min uddannelsesvej. Altså jeg har sådan lidt, det her det skal ud til hele verden, men nu starter vi bare lige med kursisterne på mit flow, og så tænker jeg, så må vi se, hvordan vi ellers kan brede dig ud til hele verden, fordi jeg synes, du er en vidunderlig gave til selvudvikling, til vækst, og i det hele taget det her med at følge sjælens vej. Så jeg er så glad og taknemmelig og beæret over, at du vil bruge lidt tid sammen med mig til at fortælle lidt om, altså hvordan du ser på, hvordan vi kan gå ombord i vores horoskop, og simpelthen få de her vigtige nøgler til at forstå, ikke bare hvem vi er, men i særdeleshed, hvorfor er det, vi er her? Hvordan finder vi ud af, hvad vores livsopgave? Og hvordan kommer vi derhen, hvor vi overhovedet kan mestre den? For det ved jeg, det har du jo også en hel historie om, i forhold til, hvordan vejen igennem horoskop. Ja. Og jeg har jo lyst til bare lige at starte med at spørge, hvor mange dage har vi til at snakke i? Jeg ved det godt. Det er jo ikke noget, vi bare lige gør. Nej. Men jeg vil rigtig gerne prøve at give et indblik i, hvordan jeg oplever, at vi kan, som jeg nogle gange, og jeg også tror, jeg har sagt på nogle af de videoer der, det er lidt ligesom at komme til en eller anden ny skov og holde på en parkeringsplads, og så er der sådan et stort oversigtskort, og man har aldrig nogensinde været der før, og for at finde vej, er man nødt til at starte med at finde den røde prik. Hvis ikke vi kan finde den røde prik og udgangspunktet, så kan vi heller ikke navigere efter et kort, fordi vi aner ikke, hvor er jeg lige nu. Og det er meget det, jeg arbejder ud fra også i astrologien, at vi har et horoskop, vi har fået det her fødselshoroskop, som jo er et øjebliksbillede af, hvordan stod planeterne, der kom til verden. Men det, jeg synes, der er misvisende fra mange af den sådan gamle eller tidligere tiders klassiske astrologi, lad os kalde det, som ikke er så for mig bevidst udviklet endnu, der mangler den intuitive forståelse af det, og det er,
mange har fået lagt det her fødselshoroskop, da de var børn, og så tror de, at men det her det er mit horoskop, jeg har fået det lagt, og det gælder hele mit liv. Punktum. Og det kunne ikke være mere forkert i min verden. Fordi så misser vi, at den røde prik faktisk flytter sig og bevæger sig. Og for hver eneste gang, vi kigger på horoskopet, så har vi flyttet os, og vi har et nyt udgangspunkt. Og vi er ikke den, vi var i går, eller for en uge siden, eller for en måned siden, eller for 10 år siden. Og når jeg kigger på horoskopet, det er, og det kan være svært at forklare, fordi det er jo min intuitive gave, tænker jeg, men når jeg kigger på et fødselshoroskop, så selvom jeg har kigget på det 1000 gange før, bare mit eget, så hver gang jeg kigger på det, så er det som om, at det har åbnet noget nyt, eller lige pludselig ser jeg noget andet, eller det taler til mig, lige pludselig er jeg klar til at se noget, jeg ikke så sidste gang, jeg kiggede på det. Så for mig er... Det er virkelig mening. Ja, og horoskopet, det er ligesom et interaktivt kort, vi har fået med i baglommen, som jeg siger, og jeg siger det tit med et smil. Det er dig, der har siddet deroppe på dine hvide skyer og lagt dit eget horoskop og tegnet dit eget kort og stukket det med i baglommen, da du skulle ned og have dit hukommelsestab, da du kom igennem morportalen og blev født i den her verden. Så har du faktisk fået et kort med dig. Men kortet er levende, det er et magisk kort, der hele tiden viser noget nyt og en ny streg og en ny vej, og tænker, wow! Og det er også derfor, når du siger, du starter med at sige, hvorfor har jeg ikke set det her? Hvorfor vidste jeg det ikke, da jeg var barn? Jamen, måske havde du slet ikke kunne få det at vide dengang, for der var du ikke klar til at indse det. Men det er du nu, ikke? Kan du følge mig? Ja, men det er bare så vildt, ikke? Jeg har siddet her de sidste par dage, og jeg har ellers arbejdet jo med mig selv meget, meget bevidst de sidste 20 år, og gået ombord i alt det her. Jeg har simpelthen siddet de sidste par dage og fået nogle erkendelser omkring min ascendant og min MC, altså som jeg ikke har, hvor jeg pludselig bare sådan lidt, Gud, har det nu giver det mening. Jamen hold nu kæft, altså, men jeg synes bare det er så vidunderligt, at man kan bruge det på den måde, altså at det er jo tolkningen, det handler om, at det er jo ikke et objektivt, altså det er jo ikke sådan, at så har du bare fået lagt et horoskop, og så er det sådan, det er. Det er simpelthen øjnene, der ser, og måden, vi arbejder og bruger det på. Og det er også noget, det du har lagt vægt på, at du faktisk bruger astrologien terapeutisk, som en af de få egentlig, kan man sige. Jeg har aldrig hørt om det på den måde før. Det giver jo rigtig mening jo. Det er sådan, det har åbnet sig for mig, og det er jo i virkeligheden også det er jo en anden historie, vi kan tage en anden gang, men jeg er jo ikke uddannet astrolog, og det er jo ikke noget, jeg har terpet. Jeg har ikke læst 40 bøger, jeg har ikke siddet på skolebænken, men lige pludselig var der et sprog, der åbnede sig for mig, og en forståelse, der på en eller anden måde klikkede åbent helt intuitivt, så jeg forstår bare at kigge på det her kort, og jeg kan ikke forklare, hvorfor jeg ved det, og folk siger, hvor er du uddannet, men det er jeg faktisk ikke, og det er sådan meget rebelsk i forhold til vores tid, at vi skal helst have et certifikat og et bevis på at kunne stå inden for det, vi gør, men det har jeg ikke. Andet end, at jeg føler, at jeg har talt det her sprog i så mange liv, så det er det, der falder mig allermest naturligt bare at gøre, selvom jeg ikke med mit menneskelige... Jeg kan ikke forklare med mit menneskelige sind, hvorfra eller hvorfor. Men det er, fordi det bliver levende gjort igennem dig. Det er, fordi du mærker det jo. Du tuner ind og kanaliserer nærmest planeternes sprog, og det er jo... Altså det er magisk hver eneste gang, at du har de her nymånelæsninger og fuldmånelæsninger osv., men og så i endnu højere grad, når man dykker ned i fødselshoroskopet, og simpelthen får åbnet verden op for, altså, Men jeg vil sige det på den måde, i forhold til Dharma, hvis vi lige skal prøve at komme ind i kernen af, hvad det handler om. Jeg skal lige mærke, hvordan jeg skal sætte ord. Det er, hvis jeg skal prøve at give et billede af det, så er det ligesom om, at det her interaktive kort, lad os kalde det det, som er vores horoskop, kalder vi det, ikke? Det er, som jeg lige grinende kaldte det tidligere, det er vores stregkode. Det er sådan, ding, hvis man læser en stregkode på en vare, så ved man alt om den. Hvad er der i den, ingredienser, hvornår den er skabt, På samme måde, så er det sådan en oplevelse af, at vores blueprint, vores horoskop, det her interaktive kort, det fortæller alt om, hvem du er, hvor du kommer fra, hvor du skal hen, hvad er dit potentiale, hvad er din dharma. Problemet er, at vi har ikke lært at tolke det og læse det korrekt. Vi er nødt til på en eller anden måde at lære at forstå først, hvordan finder jeg overhovedet ud af at læse det her kort. Det jeg så vil sige, der er det vigtige her, som er, hvor jeg har lyst til virkelig at sige det med en megafon og sætte 4 fede streger under. Alle mennesker har et horoskop, right? Men det er bestemt ikke alle mennesker, der vælger at leve deres horoskop. Og det er vigtigt. Fordi vi har et horoskop, men vi kan sagtens med vores frie vilje vælge at rende rundt og gå i cirkler om alt muligt andet, end det vi egentlig er ment til at gøre, for at alle dørene åbner sig for os. Så horoskopet vil altid trække os i nogle retninger, fordi det er vores blueprint,
Men der er også skyggesider forbundet med alle arketyperne, med tegnene, som de hedder, når vi kigger på et stjernetegn, så at sige. Ikke? Der er en masse skyggesider, som vi kan loope rundt i vores ubevidsthed, og dermed aldrig i det her liv komme dertil, hvor vi egentlig kom til at lukke alle de gyldne døre op. Fordi det er vores egen rejse, det er vores frie vilje. Og dermed er det også, når vi kigger på horoskoper med de lidt mere klassiske øjne, det her det er en kasse, du bliver puttet ned i. Det er derfor, mange har modstand på astrologien, fordi de vil ikke putte sådan en kasse og have at vide, sådan er du. Og det er jeg fuldstændig enig i. Fordi det er potentialer, vi kan med vores egen frie vilje folde ud, men vi kan også vælge at lade være. Det synes jeg faktisk er noget af det, der er det allermest geniale ved den der lille serie, du har lavet med astrologi til husbehov. Fordi der har du simpelthen lavet de her roadmaps. Du har delt 3 forskellige, kan man sige, pdf'er med os. Beskrivelser, hvor at vi både får indblik i planeterne, i husene og i vejen igennem horoskopet, og så skriver du om skyggesiderne. Og det bliver så tydeligt, at når man så får ligesom plottet det hele ind, og man kan se alle skyggesiderne for sig, så kan man se, wow, så jeg skal mestre den, og den, og den, og den, og den, og skal jeg være opmærksom på, og her kan jeg snuble, og her kan jeg, så når man får lagt det hele op, så får du simpelthen, så får du den der individuelle vej til at mestre alle de lektier, der ligger. Og for mig, der var det jo sådan helt begejstrende at opdage de der nuancer, der ligger i det, som jeg aldrig har fået før hos en astrolog, fordi de matcher også den måde, jeg ser numerologisk på fødselsdatoen jo. Kommer et match i en forståelse for mig der, hvor jeg blev helt begejstret og tænkte, gud, hvor er det vildt, at vi kan få koderne på forskellige måder, og hvordan vi kan blive bekræftet i det, vi har lært det ene sted, det er også det andet. Ja. Så det er nok også den der begejstring, jeg sidder med, hvor jeg tænker, wow, det er den første astrolog nogensinde, hvor jeg føler, at jeg får svarene. Tak, det store ord. Det er store ord. Og for mig er det jo så simpelt, fordi jeg føler egentlig ikke rigtigt, at jeg gør andet, end bare at åbne op for det, der er omkring os. Og som jeg nogle gange giver det her billede af, at det er ligesom at sidde med en gammeldags radio, ikke? Og det hele er, alle musiknummerne er lige her, men du skal selv tune på knappen og finde den her station, og nu kan jeg høre det nummer, og nu kan jeg høre det nummer. Og for mig, det er en oplevelse af, at alle de her planeters energier, som kører i deres alle mulige forskellige cykluser, vi bliver påvirket af dem hele tiden. Og jo mere vi lærer at tune ind og gå med de her energier, i stedet for at modarbejde dem og bare køre rundt i ubevidsthed og gå til højre, når vi i virkeligheden har kæmpe medvind til venstre. Nå, men så går jeg da bare til højre. Hvorfor ikke gribe medvinden, min ven? Så begynder at forstå. Altså. Det er der, hvor det bliver tydeligt, når man nu har så levet en stor del af livet, kan man sige, og man begynder at kigge på det, så kan man sige, shit, var det bare det, jeg skulle have gjort? Eller, så gik jeg i loops 10 gange, var? Eller hvor man godt kunne sige, at hvis man virkelig havde den her forståelse med fra starten, så har man jo så har man the roadmap, altså. Præcis. Og det er det næste, jeg vil sige, der er det vigtige i forståelsen for mig. En ting er det der med, at vi bliver nødt til selv at vælge at leve det, i stedet for bare at have det og tro, at det sker af sig selv. Vi er nødt til at vælge at gå vejen og leve vores horoskop og integrere de her arketyper i os selv, og gå igennem og transformere de her skyggesider for at åbne for gaven i det. Ikke? Det næste, jeg synes, der er rigtig vigtigt at forstå på vejen hen imod vores højeste formål og vores dharma, det er det her med, at ting, altså divine timing, ting har en cyklus, og ting har en rækkefølge. Og det er også noget af det, jeg virkelig bruger meget energi på det lille kursus, du omtaler, der ligger med de her videoer. Det er det her med, at vi lærer i Vesten, at du har et stjernetegn. Hvor stod solen, da du blev født? Nå, men så er du det her stjernetegn. Og rigtig mange, som børn og unge især, har rigtig svært at genkende sig selv i det her stjernetegn. Det er ligesom sådan en kasse, du bliver puttet ned i. Ligesom mig. Jeg er vædder. Min sol er i vædderen, så det hedder jeg vædder. Men som barn har jeg da været så langt væk fra, at nogen kunne genkende vædderen i mig, for jeg har været ybersensitiv og følsom og let til tårer og forsigtig og generet, og fordi der er så meget vand i mit horoskop, i min måne og min Venus, er jeg ren vand, og det er det, jeg har udlevet som lille. Der har ikke været snærten af noget vædder i mig, fordi det er noget, jeg har skulle gå vejen til at vække og aktivere og integrere. Og jo mere vi går vejen igennem alle de her cykluser, som tager den tid, de tager, jo mere begynder det her lys, vi er ment til at skinne i vores soltegn og blive synligt for andre. Men man kan også godt gå et helt liv uden at gå igennem sine aktiveringer og integrere og gøre arbejdet og gå vejen. Og du kommer aldrig til at ligne det stjernetegn, du egentlig er her for at lyse som solen er lyset. Og derfor er det, når jeg laver læsninger på folk,
Det gør jeg så ikke mere, for det har jeg slet ikke tid til mere med al den her formidling. Men det jeg gjorde, hvor vi kan gå igennem et helt horoskop. Vi starter med at kigge på månen. Hvem er du? Hvor kommer du fra? Hvad har du med ind i livet? Månen siger noget om vores inderste kerne. Så kigger vi på Mars og Venus som vores navigationssystem, vores indre maskuline og feminine pol, uanset om vi er mænd eller kvinder. Vi arbejder hen imod den her balance af at mestre månen som et fundament i os, og så blive mere og mere trygge ved at gå med vores maskuline og feminine energi. Indtil vi selv har integreret det i os selv og vækket det, så vil vi tiltrække det i dem, vi bliver forelsket i, eller draget af, eller fascineret af, for så projicerer vi det ud på dem i stedet for. Ind med det. Når vi så begynder at lære at forstå det her indre hellige ægteskab, som vi kalder det, mellem vores Mars og vores Venus, jamen så går vi vejen imod ascendanten, som er den skole, den nye mysterieskole, som først er i anden halvdel af livet, typisk plus 40. Så kigger vi på Merkur, som er vores sind, vores perception, vores forståelse, vores formidling. Og alt det her, det kan vi bruge flere timer på at snakke om, og vi er stadig ikke kommet til overhovedet at kigge på solen. Vi er slet ikke kigge på solen endnu, fordi det er nærmest den sidste kirsebær på toppen af kransekagen, at vi kigger på sol. Så hvad er det for et lys, du så begynder at ende med at skinne, når du har gjort alt det andet? Og derfor er det så vildt misvisende for mig, det her med, jamen du er det her stjernetegn. Nej. Så når folk siger, men min mand han er tyr, så kigger jeg bare på, om det ligger ikke bruge til noget som helst, at du siger, fordi det kan jo være, at hans sol er i tyren, men det siger ikke for mig noget som helst om, hvad han har med, hvem han er, hvad han er ment til at gøre. Overhovedet. Men det her er interessant, det er spændende. Hvad vi er ment til at gøre. Jeg har jo været obsessed med at finde ud af, ikke bare hvem er jeg, men hvorfor er jeg her, og hvad er min livsopgave? Hele mit liv, det har været simpelthen de spørgsmål, der har drevet mig frem. Det kan jeg så se nu, hvorfor, i mit fødselshoroskop. Men det har bare drevet mig. Jeg har fundet dagbøger fra dengang jeg var 7, 8, 9 år, hvor jeg har siddet og skrevet alle mulige filosofiske tanker omkring det der med livet, og hvorfor er jeg her, og alle de her ting. Og da jeg gik ombord i astrologien for mange år siden for første gang, der troede jeg, at det var karmaknuderne, der fortalte noget om min livsopgave. Og så på et tidspunkt får jeg at vide, det har noget med ascendanten at gøre. Tænker jeg, så går jeg ombord i det. Og det var først langt senere, jeg fandt ud af, okay, der er også noget, der hedder IC og MC, og gud, det er måske der, den rigtige livsopgave ligger. Og vil du ikke lige prøve at fortælle lidt, hvordan du ser det? Og jeg har egentlig lyst til at starte med lige at sige det på den her måde. Fordi hvorfor er det, at vi er så drevet efter at finde ud af, hvad er det, jeg skal bidrage med? Det er jo et instinkt i os, at vi er her for at gro og vokse og ekspandere. Men fordi vi også er født ind i en tid og en kultur, hvor det har været meget styret af patriarkatet og den maskuline, dominerede tankegang af, at vi skal blive til noget. Det er det første, børn bliver spurgt om, når de nærmest begynder at kunne snakke. Hvad vil du blive, når du bliver stor? Hvad vil du være? Ikke? Det bliver kodet ind i os, at vi skal finde ud af, hvad vi skal præstere. Ikke? Når jeg kigger på horoskoper og kigger på, hvorfor det enkelte menneske er her, så er det så vigtigt at sige, at nogle mennesker i deres horoskoper er her slet ikke for at få en karriere. Det kan godt være, de ender med at have eller noget arbejde for at tjene til dagen af vejen, men deres primære livsopgave ligger for eksempel i det relationelle. Og det kan være enormt fladt for nogen at få at vide, fordi, jamen, hvad skal jeg så arbejde med? Jamen, hvad nu, hvis det ikke er vigtigt? Hvad nu, hvis det er vigtigt? Det er slet ikke vigtigt, fordi det er ikke det, du er her for at udleve, men det vi er systematiseret i vores hoved af, at hvis ikke vi bliver succesfulde på en eller anden form for arbejdsrelateret karrieremåde, eller jeg laver det her, eller jeg er det her, eller jeg tjener mine penge sådan her, så er det som om vi er en failure, og vi ikke er blevet til noget. Men rent sjæleligt og astrologisk kan det være rigtig tydeligt, jamen læringen ligger for dig i det her liv, slet ikke i, hvad du laver. Det er bare noget, du gør. Men det ligger for eksempel i at lære at være mor, eller udleve et eller andet aspekt af livet og prøve. Det er livets skole, og livets skole handler ikke kun om, hvad vi er her for at bidrage til andre mennesker med. Det handler også om vores egen indre læring, og det er rigtig vigtigt. Så er der nogen af os, der er her for at gå en eller anden vej, hvor andre får øje på os, så vi får en egen virksomhed, og vi kommer ud på scenen, og vi er undervisere, eller teachers, eller hvad vi er. Men det er slet ikke alle, og det er så synd for dem, som ikke er her for at gå den vej, fordi de føler som en failure, fordi det ikke passer ind i vores system, eller det bliver sådan en dom over sig selv, ikke? Så jeg vil sige, først og fremmest, så får jeg egentlig lyst, det er det, jeg lige får vist i mit hoved nu, når vi sidder med horoskophjulet, vores eget fødselshoroskop, hvor vi har de 12 huse, så er der ligesom den vandrette akse, hvor første hus starter over til venstre, og så går vi mod uret og ned og rundt, ikke også?
Hvis folk har rigtig, rigtig overvejende mange af deres personlige planeter i den nederste halvdel, den nederste bue, så den nederste bue handler om vores egen indre vej og vores egen indre udvikling. Hvor den øvre bue, når vi kommer op ovenover, og især i det midterste hus, øverst 10. hus, så begynder vi at have nogle ting, vi skal udad til i verden. Så det er meget hurtigt at kigge på et horoskop og se, at hvis der er en kæmpe samling af planeter nede for neden, jamen så er de her primært for at gøre det indre arbejde i det her liv. Og det er sådan set lige meget, hvad de vælger at beskæftige sig med, fordi det er derfor, de er her. Ja, det er også dharma. Ja, præcis. Ja. Det er så vigtigt. Ja, det er en meget, meget vigtig pointe. Tak, fordi du... Meget vigtig pointe, fordi vi er simpelthen så hjernevasket. Altså, jeg har lavet så mange læsninger, og det er altid det, der nærmest er den største indre frustration for alle mennesker. Det er det her med at blive succesfuld udad til på et arbejdsmarked, eller karrieremæssigt, eller virksomhedsmæssigt, hvor jeg kan sidde og kigge på det og sige, er du klar over, hvor mange smukke læringer, du allerede har foldet ud i forhold til det egen dharma? Men det er ligesom, om det bliver slet ikke værdsat, eller det er ikke vigtigt, fordi jeg har stadigvæk ikke fundet ud af, hvad jeg skal arbejde som. Jamen, altså, kan du høre mig? Det er så vigtigt. Og get off that hook, altså. Fordi ellers så er vi stadigvæk hjernevasket ind i af patriarkatet og hele pyramidemodellen til, men hvis ikke du formår at kravle til tops på en pyramide, så er du ikke udledet din dharma. Og det kan være så forkert, fordi det ligger bare et andet sted i den persons horoskop. Ja. Okay, hvis vi så kigger på det. Så tænker jeg jo, spørgsmålet er så, kan man ikke gøre en livsvej ud af hvad som helst? Jo, præcis. Altså, jeg tænker bare, fordi hvis man, altså, så er det jo bare et spørgsmål om at opfinde en måde at tjene penge på i forhold til det, der netop ligger en på sinde og ens passion. Og det tænker jeg jo, det er den nye vej ud af patriarkatet og over i den nye tidsalder, hvor at vi skal til at begynde at forstå, at det er at sætte pris på ikke bare de kasser, vi har været vant til at forstå, men faktisk, at alt har en værdi, fordi vi har brug for, altså, ja. Moderskab. Og min erfaring og min helt klare påstand, den er klokkeklar fra mig, den påstand, så må folk tage den, hvis de kan bruge den, eller lade den ligge. Men når vi begynder at udleve vores eget blueprint, som jeg kalder det, når vi, som jeg startede med at sige, vi har et horoskop, men spørgsmålet er, om vi lever det. Når vi begynder at leve det, som vi er ment til at leve, så vil alting åbne sig for os, og så vil alle andre få øje på, wow, der er faktisk et menneske her, der er super meget i balance, som er ved godt helbred, som på en eller anden måde har knækket alle koderne, som sjovt nok aldrig mangler noget, selvom de ikke har skabt den der karriere, så kommer alting til dem alligevel. Og så begynder vi alligevel at få noget opmærksomhed, fordi vi emmer af lys, vi emmer af høj vibration, vi emmer af på en eller anden måde at have knækket koden til livet, og det tiltrækker opmærksomhed. Det gør det bare. Så man kan sige, selvom det ikke er det, vi er her for, det kan også være en eller anden, lad os bare sige et eksempel på en eller anden kvinde, som er her for netop at udleve den krebsearketypen og lære at være mor, eller hvad ved jeg, hvis nu de har været super meget egenrådige krigere tidligere, og nu skal de til at lære at være omsorgsgivere, ikke? Men så kan det godt være, at de aldrig går ud og får en eller anden fantastisk karriere, men at i et eller andet foreningsliv gør de en kæmpe stor forskel for en masse andre mødre, for eksempel. Så det er der, den ligger, og det er, når de så en eller anden dag ikke er her mere, og de kigger tilbage og gør status over det her liv, så er det til højeste karakter i deres egen, fordi det var præcis det, de var her for. Også selvom de ikke endte ud på arbejdsmarkedet med at få en eller anden kanonstilling. Men det væsentlige er jo ofte usynligt for øjet. Yes, lige præcis. Så når vi taler legacy, så er det jo hjertets, sjælens legacy, der er det vigtige. Præcis. Og deraf er jeg fuldstændig enig med dig i, at vi kan skabe en levevej af hvad som helst. Så det, der virkelig brænder, det, der tænder os, det, som er så ægte og så rent, fordi det er kernen af, hvem vi er, det kan du altid gøre en levevej ud af, fordi vi kan leve af bare at inspirere andre mennesker til, hvordan man er sig selv. Altså, du er et super godt eksempel på det jo. Især i den nye tid, ikke? Altså, ja. Yeah. Men hvis vi skal lige prøve sådan at zoome endnu mere ind og blive lidt mere sådan lavpraktisk nørdet på, hvad skal vi ellers kigge efter andet end af de meget, fordi der er også mange, der har både i nederste og øverste bue, ikke? Ja, jeg vil bare lige sige en gang til for at understrege det. Hvis ikke vi mestrer vores månetegn, så er det ligesom om døren til alt det andet går aldrig op. Og det er endnu en problem ved hele den her meget maskuline tankegang, fordi hvis folk hører mig sige, okay, ascendanten er min skole, MC'en er det, jeg har for at bringe til verden,
så indstiller vi, så bliver egoet lige pludselig, okay, så skal jeg den vej. Ja. Men hvis vi stadig ikke har gjort arbejdet herinde i følelseslivet af at mestre månen, så bliver det aldrig nogensinde til en succes, fordi vi gør det uden et fundament. Ja, det er en rigtig, rigtig vigtig pointe. Det der med fundamentet i månen og i Venus og i Mars, som skal være på plads først, før vi kan gå over i ascendanten. Det er ligesom at ville sige, okay, jeg sidder her i en bil på et værksted, og jeg har fattet, hvor jeg skal hen, men jeg har stadig ikke fået dæk på, der er ikke noget benzin på, motoren er faktisk pillet ud. Jeg kører bare, fordi jeg har fattet, hvor jeg skal hen. Men hey, du bliver nødt til at få styrket fundamentet af at forstå, hvem du er, forstå din egen navigation, dit eget fartøj, blive mester i at være dig, og så kan du begynde at bevæge dig i retning af det, du er her for. Men du er nødt til at lære at mestre og være dig først, og forstå, hvem du selv er. Det er jo også derfor, jeg tænker, livets skole, som sjæle i livets skole, vi er nødt til at forstå, hvem vi er. Det er svært at forstå det der med, at man skal mestre sin måne, fordi hele pointen med månen er jo, at den har man allerede mestret, og nu skal man bare huske det igen. Hvorfor delen skal vi bruge 30-40 år på det fra? Ja. Og ved du hvad, det vil jeg rigtig gerne lige svare dig på, når nu du siger det, fordi det har jeg selv virkelig fået nogle aha-oplevelser ud af det der. Man siger, at månen og den sydlige måneknude er noget af det, der fortæller os, hvad har jeg lavet før jeg kom ind i det her liv, hvad er det, jeg har med mig, og vi kan se det virkelig tydeligt i børn, når de bare leger, og de bare er. Så kan de slet ikke lyve. Jeg begynder nærmest sådan at kunne, når jeg bare observerer børn, så kan jeg nærmest mærke, hvad de har med sig, fordi det er så tydeligt, hvordan de udlever de her arketyper, fuldstændig ubevidst, fordi de bare er frie, de er ubekymrede, de leger, så kommer det ud igennem dem, hvor de kommer fra som sjæle, ikke? Men vi har det her famøse sjælelige hukommelsestab. Det kan vi så også snakke om i den nye tid, bliver mindre og mindre. Flere og flere børn husker tidligere liv, er født med en højere bevidsthed, forstår mere og mere, hvem de selv er. Så det er ligesom om, at vi også er på vej ind i en tid, hvor vi ikke skal kæmpe lige så meget for at finde ud af, hvem vi er, som vi, der er ældre og har skuldet, og vores forældres generationer osv. Men det handler om ego, når vi skal komme ind til kernen af, hvad det handler om med den måne der. Fordi når vi så begynder at mestre månen og generindre, hvem vi er, så begynder vi at få en følelse af, at der faktisk er noget, vi er gode til. Så kan vi lige pludselig mærke os selv. Vi får en tro på os selv. Vi begynder at få en tillid til os selv. Det er så typisk, at nu bliver det lidt karikeret, men jeg har haft tidligere, da jeg også arbejdede som coach, den her fuldstændig klassiske klient, som er en mand. Jeg vil æde min hat på, at du selv har haft en del af den her type. Det er en mand, som har formået ret tidligt at bygge en fantastisk karriere, og han har fået sig sin kone, og han har fået nogle gode børn, og han har måske også en bil og en båd, og han har hele pakken af, hvad man i den her maskulin funderede succesfulde, han har villa og vose og alt det hele. Og så kommer han og begynder at opsøge sådan en som os, og siger, men jeg er sgu bare tom i min dejlighed, der mangler, ikke også? Og når jeg siger 40 år, så er det fordi månen, det her med mestre månen, vi snakker meget om 40 års, alle i den her verden, uanset om man er til spirituel udvikling, personlig udvikling, whatever, så kender folk til 40-årskrisen, identitetskrisen, midtvejskrisen, right? Det er noget menneskeligt, som alle på en eller anden måde har rørt ved, selvom man ikke nødvendigvis forstår, hvad det er. Det, der sker der, er typisk, hvis nu vi bruger den her karikerede udgave af en mand på det billede, han har måske udlevet sin, stenbuk måne, som har været karrieremand, han er blevet leder, han har gjort alt det, man skal, han har kravlet til tops af sit eget bjerg, som en stenbuk er her for at gøre. Han når denne her midtvejs alder, og det hele det kører, det hele det spiller. Men nu begynder livet at sige til ham, flot, det var flot, nu kan du huske, hvem du selv er. Nu skal du til at lægge det der ego ned, og være ture og vise dig ydmyg af at skulle gå i din ascendantskole, den nye mysterieskole, og være villig til at være eleven, der skal på skolebænken igen, fordi ellers så stikker egoet af med os. Hvis vi har succes fra vi er født til vi dør, så vil egoet stikke af med os. Så på en eller anden måde er det sådan en indkodet sikkerhed fra livets side i, nu får du lige lov at smage på noget, du er skide god til, og så knækker livet dig, for at teste, om du stadigvæk har en kærlighed til dig selv, en selvtillid, en tro på dig selv, som du havde før. Har du hægtet den op på dit ydre liv, og de der beviser, og al den anerkendelse, du får? Eller kan du stadigvæk holde af dig selv, og bære dig selv, og føle, du har det godt med dig selv, selvom at alt det her bliver pillet fra dig?
Fordi hvor er vi så henne? Og det er jo den typiske midtvejskrise, at nu gik det hele lige så godt, men i takt med, at alt det, der gik godt, lige pludselig falder, og ikke virker mere, eller ikke er spændende mere, eller ikke stimulerer den her person mere, så er han lige pludselig nobody, fordi han har slet ikke fundet ud af, hvem han selv er. Han havde hægtet sin identitet op på nogle ydre, hvad ved jeg, noget han har præsteret, noget han har skabt, noget han har gjort, og det er også skide flot, og han bliver klappet på skulderen, og han har en høj løn, og alt er godt. Han har fået bonus 10 gange. Men hvem er du? Ikke? Og det er jo derfor, vi er her, vi er sjæle, der er her for at lære at forstå livet, og forstå meningen med livet, og forstå, hvem vi selv er. Og så begynder jeg sådan dansk skole, og nu siger jeg 40 år, det kan være alt imellem, altså det er 10 års spænd, det er meget flydende for, hvornår at det går i gang for folk, ikke også? Men jeg sammenligner det nogle gange med det her lille mini-step af, når et barn er færdig i børnehaven, og de er en af de store, ikke? Det store barn i børnehaven, og de kan det hele, og alle de andre er mindre. Så stopper de, og så skal de begynde i skole, og lige pludselig så laver de det her skifte fra at være den store i børnehaven til at være den absolut mindste i skolen. Det er præcis den samme følelse, at nu gik det hele lige så godt, og jeg var en af de store, jeg kunne det hele, og jeg fik lov til det hele, og alle de andre var mindre end mig, og bum, så er man bare den mega lille og sårbare, som alle de andre driller fra dag til dag. Det er så voldsomt et skifte, men det er fuldstændig det samme. Livet prøver på at lære os ydmyghed. At være ydmyg, i stedet for at binde vores ego op på præstationer uden for os selv. Jeg synes, det er genialt. Jeg klapper i mine hænder. Og der går rejsen i gang, og typisk det, vi kalder the dark night of the soul, der går rejsen i gang af lige pludselig, at vi troede, vi havde fattet, hvad det hele handlede om, og så får vi en lige højere af livet, og så fattede vi ingenting alligevel. Der starter rejsen for de fleste et eller andet sted midt i livet. Ja. Godt se dine tanker, de kører på højtryk. Ja. Fordi det er jo præcis det, der sker. Ja. Det er det, der skete for mig også, da jeg var de der 39-40. Og det er det, jeg ser, når jeg kigger sådan, det er derfor, mine tanker, de kører rundt til alle og kunder, og jeg tænker, wow, ja, det er det, der sker. Det er det, der sker. Og det er livets indbyggede intelligens, hvis du spørger mig, for at vi kan blive puffet ud på den opvågningsudviklingsrejse, vi er ment til at komme herfor. Men hvis alting spiller, og alting bare kører, og vi kan glide på overfladen, og det er der så mange mennesker, der bliver ved med at gøre alligevel, fordi de krampagtigt vælger at holde fast i det, der virkede, selvom det faktisk ikke længere gør dem glade, så nægter de at turde smide det over bord og sige, kan vide, hvad jeg så skal, og tør være ydmyg, og krakelere, og indrømme, at de ikke har styr på en skid, ikke? Altså. Ja, det har vi jo i bund og grund overhovedet ikke, og vi kan heller ikke tænke os til noget som helst, selvom vi prøver. Men tænker du så, at hvis vi ikke lever blueprintet, at det er så en af grundene til, når man så kommer tilbage igen, at man får lov til at gøre det en gang til, og at man så måske netop ikke bare har månen i et tegn, men også har alle måske en ascendant i det samme, eller en Mars, eller en Venus i det samme, eller at der kan være grunde til, at man simpelthen, nu skal man altså lære det, eller man kan få et sår lige der, fordi så skal man virkelig lære det. Præcis. Og det er præcis det, når jeg sidder og laver læsning og tuner ind på et menneske, kigger på, hvad sker der her, hvad er det for et mønster, hvad er det for en dans, hvad er det for en samtale, hvad er det for et billede, der opstår i det her samspil mellem planeterne. Når vi så har klynger af planeter i et tegn, som du siger, så den måde, jeg nogle gange forklarer det på, især til nogen, som slet ikke taler det her sprog, så det kan være enormt svært at forstå. Når man har måne og ascendant i samme tegn, så kommer vi fra det samme sted, og vi er stadigvæk i den skole. Så er det, vi med sådan et lille wink i øjet og et smil siger, det vi kalder en ommer. Ikke? Ja. Og det er jo ikke negativt ment, fordi jeg tror ikke på, at nogen bare klarer en arketypisk skole på et liv. Vel? Så der er mange, der er her for at stadig gå i den skole, de kommer af, fordi de vokser i modenhed på det, eller fordyber det, eller whatever. Men når vi har mange af de samme planeter, eller flere personlige planeter i et tegn, så er det sådan en understregning om, prøv at høre, der er noget her, du virkelig er her for at lære nu. Derfor har du givet dig selv en forstærket energi og et fokus her, fordi du skal ikke splittes så meget ud over alt muligt andet. Du er her for virkelig at leve det, i stedet for at være splittet ud over alle mulige andre arketyper, der skal balanceres imellem, ikke? Ja. Meget, meget, meget spændende at have det perspektiv på, når man... Og igen fra et ikke dømmende sted. I stedet for at vi så straks dømmer, det er nok fordi der er et eller andet, jeg ikke har gjort godt nok, eller har kunnet finde ud af, eller
Det ved vi jo ikke. Det er bare noget med at sige, her er der et ekstra fokus, som er vigtigt for mig, fordi jeg er her for virkelig at udleve det. Der er ekstra energi på her, ikke? Altså fra et ikke-dømmende kærligt sted, hvor vi siger, det er sådan er jeg, det er mig, det er mit blueprint, så jeg må hellere leve det, i stedet for bare at dømme det, til at der måtte være et eller andet galt med mig, ikke? Hvorfor hedder det karmaknuderne? Ja, måneknuderne er i virkeligheden nogle fiktive punkter. Det er ikke noget, der egentlig er. Det er ikke en planet, eller måneknuderne er et fiktivt punkt i forhold til eklipsen, til hele jordens og månens og solens cyklus i forhold til hinanden. Så måneknuderne, når vi har en måne og en solformørkelse på himlen, som kan ses af mennesker med det blotte øje, så er det fordi, vi har en nymåne eller en fuldmåne, som lander lige præcis tæt på de her punkter, hvor skyggerne går ind over hinanden og skygger, så det bliver til en formørkelse. De punkter har man valgt at kalde karmaknuderne, fordi at igen er astrologi jo opstået igennem mange, mange tusind år ved, at vi observerer, hvad sker der deroppe. Derfor siger vi as above, so below. Det man har set igennem mange tusind år er, at vores forfædre har observeret, at når vi har måne- og solformørkelser, som vi jo kan se med vores blotte øje, så sker der tit nogle meget store livsforandrende begivenheder i vores liv. Tilsvarende. Det har man jo så tænkt, hvorfor sker det? Og derfor kalder man det, at det er nogle punkter, nogle knuder, der er bundet op på vores karmiske, fordi rigtig tit, hvis man sidder og lige pludselig åbner sig for astrologi og begynder at sidde og nørde tilbage i sit eget horoskop og sit eget liv og ser, hvornår har vi egentlig haft de her eklipser, og det har vi jo hvert år, så vil du sindssygt mange gange opleve den her mystiske tilfældighed af, at det var lige der, hvor jeg blev gift, jeg blev gravid, jeg fik et barn, jeg blev fyret for det der job, jeg tog den der detur. Det er altid i forbindelse med eklipserne, at de der sporskifte sker. Yeah. Derfor kalder vi det karmaknuderne. Og det man så kigger på, og der er jo mange forskellige tolkningsmåder med alt igen. Men vi har den sydlige måneknude, og vi har den nordlige måneknude. Den sydlige måneknude forbinder vi med fortid og tidligere karma. Den nordlige måneknude forbinder vi med fremadrettet nordstjernen, vejen fremad. Ikke? I andre forskellige, der findes mange forskellige filosofier, men der kigger man også på det som enten en slange eller en drage, og siger, det er den sydlige, det er halen, og den nordlige, det er hovedet. Vi har en bevægelse her, noget større, der er på vej. Når vi kigger på den sydlige, jamen, så kigger vi på, hvad er det, jeg er her for, ikke bare at slippe, og hvad er det, jeg kommer af, men også, hvad er det, jeg er her for, især vores generationer, der er nulevende. Vi er virkelig nogle generationer, der er her for at rydde op i gammel karma. Vores forældres generationer og ældre har ikke været bevidste nok til at lave en masse trauma-release, og vi er her på en eller anden måde for at tage det store, tunge slæb i det her skifte imellem to tidsalder, så vores børn får mere, og børns børn jo får mere og mere frihed til at skabe det nye, så de ikke skal hænge så meget på den gamle karma. Jeg ser meget vores generationer som den her midterstolpe af, at vi har committet os til at rydde op, og til at tage al den tunge smerte, og hele, så de kommende generationer bliver sat fri til at skabe det nye. Det giver mig, det er et meget, meget fantastisk perspektiv, det der. Ja, og det bliver meningsfyldt for mange af os, hvorfor vi så skal gå igennem så meget smerte, fordi vi gør faktisk en stor indsats for holdet. Vi tager en for holdet, altså. Ja, og det har været ret vildt at tænke, og egentlig også at se i perspektiv og se på ens forældre, hvor lidt de har haft gang i noget, hvor man tænker, wow, skal jeg tage alt det her? Ja. Men netop også have følelsen af, at det stopper altså med mig. Nu skal det stoppe, det skal ikke videre herfra. Fordi ja, præcis, det stopper her, ikke? Rigtig mange i vores generation, jo, der er bevidste om. Det er meget interessant. Ja, og så hvis nu vi lige tager den skridtet videre og siger, okay, fair nok. Jeg rydder op, og jeg går min vej, og jeg integrerer min måne, jeg gør arbejdet, jeg kigger ind og alt det der. Og vi rent faktisk er der, hvor vi begynder at tænke, men hvad er det, jeg skal skabe, og hvor er det, jeg skal hen? Ikke? Og vi kigger efter de der punkter, som du har snakket om i horoskopet. Så kan man sige, at der er forskellige punkter. Ja, ascendanten siger noget om, hvad er det for en skole, jeg er her for at gå i, men det er mere som en identitet og en personlighed. Det er ikke så meget for mig i forhold til, hvad jeg er her for at være business-wise til verden-agtigt. Så har vi og det er den vandrette aksen, det er ascendanten og descendanten, hvor ascendanten det er den personlighed og første hus, jeg er her for at udvikle mig til at blive. Andet eller syvende hus overfor på descendantaksen, det handler om mine relationer og mine parforhold osv., fordi vi er her alle sammen for at spejle hinanden, og det er i lyset af den anden, at jeg lærer mig selv at kende. Det er det hele den akse handler om. Så er der den lodrette. Ja. Så er der den lodrette akse, som godt kan stå og vippe sådan her. Den vandrette er altid vandret.
lodder, det kan godt stå og vippes fra side til side, eller være lige. Det er det, vi kalder I-C'en og M-C'en, som du snakker om. I-C'en nede i bunden, det handler om vores fundament. Hvad er det, jeg er her for at stå på og ground mig selv ned i? Ligesom et træ, der er nødt til at få nogle enorme rødder, for ellers så skyder den aldrig nogensinde højt op i himlen, vel? Vi er nødt til først og fremmest igen at arbejde på I-C'en og vores rødder og stå stærkt i vores fundament. Og så er det, jeg helt intuitivt har fået det her billede mange gange af som en gejser. Hvis man ser en gejser af vand, som lige pludselig rejser sig op og skyder op og spreder sig ud som et enormt springvand ud til alle sider, så det er det billede, jeg får af, at jo mere vi står funderet som et fundament på, hvem vi er her for at være i vores horoskop, jo mere begynder der at komme hul igennem til, at den her strøm og kraft kan skyde op og springe og ud øverst. Og derfor er MC'en det, jeg kalder, hvad er det, du er her for at bringe til verden? Hvad er det, du er her? Og den har vi alle sammen et eller andet sted deroppe. Nogen lander den direkte op i 10. hus, som er det, vi kalder vores karrierevej. Det er jo forbundet med stenbukkens energi. Hvad er det, jeg er her for at bygge og gøre? Og mange siger, at jeg har ikke nogen planeter i 10. hus. Nej, men det betyder ikke, at du ikke har et 10. hus. Vi har alle sammen et 10. hus. Og nogle gange går MC'en op og står i 10. hus. Nogle gange er den i 9. Nogle gange er den i 11. Det er lidt forskelligt. Nogle gange kan den vippe helt over til 12. og komme hele vejen rundt, ikke? Og hvad betyder det så, afhængig af, hvor den lander? Jamen for mig betyder det egentlig ikke andet, end at der er et budskab i, hvad er det for et tegn, den står i? Hvad er det for en arketypisk energi, den står i der, hvor den står? Så hvis den er vippet helt over, så er det bare fordi, der er et budskab i, hvad er det for en energi, der er derovre, og I-C'en over for, hvor er mit fundament henne, ikke? Altså, så man kan sige, de øverste huse... Undskyld, jeg lige afbryder dig, men det kan vel netop også være der, hvor vi kan se, om den livsopgave, det vi er her for, om det handler om karriere, eller om det handler om noget helt andet. Ja, præcis. Altså en ting er, og nu ved jeg ikke, om det hænger sammen med, hvor meget man har i bunden eller i toppen. Præcis. Som du sagde før. Det kan jeg ikke lige gennemskue. Jo, og ligesom du nævnte de her plancher, jeg har lavet, hvor man kan slå husene op, så du vil jo på samme måde kunne se, hvilket hus lander min MC i. Hvor har jeg den henad? Det handler stadigvæk om, hvad det er for at bringe til verden. Men der er ikke nogen, der siger, at det handler om virksomhed, karriere og penge. Nej, det gør det ikke. Hvor hvis nu den lander i 11. hus, som er forbundet med vandbærens energi, så handler det rigtig meget om community og ligeværd og du ved, samværet med den store gruppe af mennesker derude på en eller anden måde. Triben eller den store forsamling eller en eller anden, der er her for os og du ved, gå på gaden og skabe store forsamlinger af folk, der laver demonstrationer, eller samler folk et eller andet, så kan det være, det handler om. På den måde kan vi jo bruge dage på at gå igennem alle husene og pille det helt fra hinanden, og det er derfor, jeg har prøvet at lave det her kursus, for ligesom at man selv kan begynde at nørde det og finde den røde tråd i at regne sit puslespil ud, fordi for mig er det bare et puslespil med endnu en brik, der begynder at blive til et billede og til at danne et mønster. Så man kan sige, hele pointen og den kæmpe gave, som du har givet os alle sammen, det er at forstå, at vi skal kigge på vores horoskop, vores fødselshoroskop, og gå vejen igennem fra månen, se på Venus og Mars gennem ascendanten, og så langsomt bare begynde at åbne op, og så næste lag, jeg begynder at kigge på, okay, hvad har vi så med måneknuderne, hvad har vi med IC og MC og så videre, og så kan vi begynde at få en idé om, hvordan tingene hænger sammen. Så kommer der selvfølgelig alt det spændende, som du også dækker i det her kursus, omkring vores Chiron, vores sorg, som jo i grad jo også er det, der vi skal arbejde med i forbindelse, tænker jeg, med den livsopgave, vi egentlig har. Altså, de to ting hænger jo også sammen. Og, det gør det. Og jeg tænker, Chiron, lige præcis Chiron, det er så spændende, fordi Chiron har en cyklus på cirka 49 år. Og den tid, vi er i lige nu, som starter 2020, hvor det bliver meget tydeligt, hvad der foregår i verden, og hele den her coronasituation og alting, og folk har virkelig været nødt til at tage stilling til nogle ting, og finde ud af, hvordan det er jo også en kollektiv dark night of the soul, og en kollektiv midtvejskrise, lad os kalde det, ikke? Hvor man skal finde ud af, hvem er jeg. Men det, der er så interessant med Chiron, er, at Chiron i alle de her år står i vædderen. Det tager mange år, 7 år typisk for Chiron at gå igennem et tegn. Og Chiron er i vædderen. Det vil sige, at alle, som er i en alder af omkring 50 år nu, plus minus, har en Chiron return.
alle jer, jeg kommer lige generationen efter, jeg har først min Chiron i Tyren, som er det næste hus, så jeg skal nok få min tur med Chiron Return, men lige nu, i de her år, hvor alt det her det foregår, så er alle i denne her alder omkring 50-årsalderen plus minus midt i deres Chiron Return, fordi Chiron står i Vædderen. Det var ramt i øjeblikket. Ja, og jeg ser jo, når jeg ser det kollektivt, hvor jeg tænker, men en ting er, at de unge mennesker har en anden bevidsthed, men alle jer, som er i jeres Chiron Return i Vædderen, Vædderen handler om at være individualist, bryde ud af flokken, turde gå egne veje, lad være med at rette ind efter autoriteten, bla bla bla. Kan du følge mig? Altså, ja, vi er alle sammen blevet testet i den der. Ja, præcis. Og hele den her kæmpe store ting, der foregår lige nu, er med til at facilitere en Chiron Return healingsfase, hvor alle jer, der har Chiron i Vædderen, I må finde, fordi som det er jo også piller fra hinanden, som du har set i Chiron-videoen, handler jo om, at der, hvor vi har vores dybeste sorg, har vi også det største healingspotentiale til virkelig at blive dem, vi er her for at være. Men vi vil altid have undgåelsesadfærd. Det vil altid være sårbart. Vi vil altid føle den der, det kan jeg da ikke, og vi forstår ikke helt hvorfor. Men det er lige præcis der, vi skal ind. Og for alle i den generation, i det her, der foregår kollektivt lige nu, der handler det om at turde steppe op og få sin egen mening, og turde sige fra, turde gå ud af flokken, turde, alt det der, ikke? For hele det sorg i Vædderen af bare at være rettet ind og gå i takt med alle de andre, til lige pludselig at sige, nej, nu healer jeg mit Chiron-sorg og bryder ud. Og tager den jeg synes bare, det har været overraskende og så at være vidne til alle dem, der ikke har gjort det. Det har faktisk prikket til mit sorg endnu mere, altså end at jeg selv ligesom mærkede, hvad der var rigtigt for mig at gøre og bryde ud, men så stå og kigge på alle mine aldersfæller, kan man sige, som ikke gjorde noget, og jeg tænker, sover I? Hvad skete der? Hallo? Og hvor man må sige... Jeg vil jo våge den påstand, at smerten i alle dem, der ikke gør det, den vil kun blive større og større og større, fordi altså man kan sige, selvom Chiron Return-vinduet er overstået på et tidspunkt, så bliver såret ved med at være der, og vi kan til alle tider heale det. Det er ikke kun, når vi har Chiron Return, vi kan arbejde på det hele livet, og blive ved med at prøve at gå ind i det sorg og få healet det, der er sårbart. Jeg tænker, der er også virkelig noget spændende i at dykke mere ned i det der sorg, fordi det er noget af det, man kan kalde, altså det er jo virkelig en succesblokering, hvis vi skal snakke succesen ikke i den patriarkalske forstand, men mere det der med i forhold til, at vi bliver dem, vi er, og får gjort det, vi kom for. Så det er virkelig der at gå ind i sorget, gå ind i skyggesiderne, gå ind i nogle af alle de svære, så er der jo alle planeterne, der er hårde at danse med, Saturn og Uranus og så videre. Men det skal vi slet ikke ind i nu. Altså det, der var formålet med den her snak, det var jo sådan set egentlig bare at, whet the appetite, åbne op for, at man en invitation til at gå ombord i den der fuldstændig vidunderlige lille astrolektionsrække, du har lavet med astrologi til husbehov, og så er det sådan, at de ligger jo egentlig frit tilgængeligt på din hjemmeside, og der kommer jeg til at linke til, men at hvis man bliver medlem, du har en medlemsklub på Patreon, hvor at du faktisk jo går live tit og ofte, og du har alle mulige meditationer og ugens energi og med opdateringer omkring nymåne og fuldmåne osv. Der er et kæmpe skønt community, også med temaer tit og ofte om alt muligt på den her sjælsvej. Og jeg kan virkelig anbefale at blive medlem af den her gruppe. Jeg har været med længe, og jeg elsker det community. Og det er jo en meget, meget lille investering i forhold til, hvor meget man får med sig. Og hvis man bliver medlem, så er det, at man også kan få adgang til de her oversigter over beskrivelserne, tolkningerne af husene, planeterne, vejen igennem horoskopet, og det vil jeg jo virkelig anbefale, at man i hvert fald tager et prøveabonnement og lige får fat i det, i forhold til at kunne blive guidet igennem den her lille miniskole. Som er det, jeg plejer at sige, fordi hvis man bare ser videoerne, som jeg har lagt ud, og så kan man sige, hvorfor har jeg gjort det, men det er simpelthen bare en guidance i mig, at det her, det er en gave til verden, og det er min pligt at dele den. Sådan har jeg det bare. Men der ligger også et kæmpe stort arbejde i det for mig selvfølgelig. Og jeg henviser flere gange i de her videoer til, hvordan man kigger på de her plancher,
Og de ligger så inde i communityet. Men det der er med communityet er jo, at det er bare, Patreon er så fantastisk en platform, fordi det handler egentlig bare om, at man vælger at sponsorere en kunstner. Så i det her tilfælde er jeg kunstner, og man kan blive min sponsor. Der er ikke nogen bindinger, man kan hoppe ind og tage det hele, og så kan man hoppe ud igen. Og så har man fået det for 111 kroner. Altså, herregud, ikke? Så jeg har det sådan lidt, det fungerer for mig, og det er en fin form, at jeg på en eller anden måde har fået del mine gaver. Det er en rigtig fin måde også og værdigt, og at man kan få lov at belønne, og man kan få lov at være med, og man kan få lov at støtte på den måde, man nu har lyst til. Jeg kan i hvert fald fuldt og varmt anbefale at dykke ned i den her serie. Min oplevelse er, for jeg har også set det tidligere, hvor jeg slet ikke har fået det samme ud af det, som jeg fik her, da jeg kiggede igen. Jo mere man lytter, der er simpelthen visdom på så mange niveauer, og du er simpelthen en kæmpe brønd af udtømmelig viden og visdom og alt muligt. Så der er så mange lag og niveauer i beskrivelserne, også fordi du kanaliserer jo den her visdom fra et sted, som er out of this world. Så jeg tænker, at alle ville, uanset hvor meget man ved om de her ting i forvejen, kan få noget ud af og lytte med et åbent hjerte, og simpelthen begynde at kigge, og både hvis man faktisk er nybegynder, og aldrig nogensinde har kigget på sit horoskop før, kan man få noget af det, og også hvis man er garvet, og kender rigtig, rigtig meget til det. Så på den måde... Det vil jeg våge påstå i hvert fald. Jeg hører af og til, at der er nogen, der siger, de kan simpelthen ikke høre, hvad jeg siger, for de er der bare ikke endnu. Og det er jo fint, hvis man ikke har et kald fra sig selv til at dykke ned i det, fordi det simpelthen bliver for uoverskueligt eller for stort, jamen så er det ikke fordi, det ikke nødvendigvis er for en, men det kan være, at man bare ikke er klar endnu. Altså, hvor jeg tænker, så giver det en chance mere på et tidspunkt, fordi det er en guldgruppe, og det er en vidensbank uden lige, som jeg jo bare henter ned fra et andet sted, der bare ligger frit tilgængeligt. Og der er mange, ligesom du siger, der bliver lige pludselig dybt rørt og dybt begejstret, fordi det er ligesom om, der er noget, der klikker, eller det er sådan, og lige pludselig så er man klar til at tage det ind, og så åbner det hele sig, ikke? Jeg tror også, det er det der med, at som du siger, nogle gange er man bare ikke klar første gang, man hører det. Og så skal der bare ske et eller andet, og så pludselig, så åbner det hele sig, ikke? Så det jeg i hvert fald bare vil sige, det er tusind tak, fordi du tog dig tid til den her snak, som nok blev lidt længere, end vi egentlig havde planlagt, men fordi det er så super spændende at spørge ind til, og fordi du har så meget på hjerte altid omkring de her emner, så det bliver jo fantastisk at dykke ned i det. Det jeg vil sige til dig, der ser med, det er, at jeg skal nok hjælpe med at finde link til der, hvor du kan lave kan finde dit horoskop, og jeg skal nok vise, hvordan man gør, og vi har jo også en session, som er 1-til-1 i den her måned, hvor temaet om dharma er, og der skal jeg nok hjælpe med også lige at tolke lidt, og jeg har jo heldigvis også lidt indsigter i forhold til, hvordan vi skal forstå de her ting. Det er ikke det samme som at få en tolkning hos en, der kan det her professionelt, men jeg tænker, at når Freja på et tidspunkt, måske hvis vi er heldige, laver en skole, astrologiskole her, måske om et par år. Hvis vi er rigtig heldige, så bliver jeg en af dem, der hedder først på skole. Og jeg vil rigtig gerne lære astrologi på din måde. Det er første gang nogensinde, at det har ringet helt ind i min hjertekugle her, og virkelig minder mig om en visdom, som jeg også kan huske, at jeg har båret igennem liv efter liv. Så det ringer helt ind i mig. Tusind tak. Det rører mig, og det giver jo mening for mig at blive ved med at gøre det her, når det netop ringer så rent ind rundt omkring, og bare fortsætte med, som jeg siger, sludre til min skærm, så lander det der, hvor det skal lande. Ja, så mange, jeg er begejstret for dit bidrag, så det er så dejligt, og det skal du blive ved med. Okay. Så tak for dig, Freja, og vi snakkes ved. Tak for dig. Ja, det gør vi.